Jeg er på vej ned i byen for at interviewe den almindelige mand eller kvinde på gaden om, hvad videnskab er. Jeg står her sammen med Freja fra Teologisk Fakultet. Hej, hvad er videnskab for dig? Jeg synes, at videnskab for mig, det er fagligt nørderi, og at man får mulighed for at specialisere sig i en masse forskellige ting, som man har stor interesse for. Og så synes jeg også, at det er enormt vigtigt at forholde sig til mange vinkler og mange sider af en sag. Og det synes jeg er en videnskabelig metode for mig. Ja. Ja, tak. Jeg står her sammen med Tove, som er pensionist. Og hej. Hvad er videnskab for dig? Jamen, det betyder jo alt for hele samfundet. Er det ikke korrekt? Ja. Det skal du ikke spørge mig om det er korrekt. Jamen, det siger jeg så til dig. Ja. Vi kan ikke undvære det. Ja. Nej. Sådan. Hvorfor er videnskab vigtig? Jamen, vi kan jo ikke undvære det. Det er ikke sådan, vi sagde. Jeg har lige haft en afasi. Ja. Men jeg håber da, at det er i orden, det jeg siger til jer nu. Ja. Ja, okay. Det er det. Mange tak. Hej. Tak. Jeg står sammen med Danny fra Handelsskolen. Og Danny, hvad er videnskab for dig? Videnskab, det er noget, noget læring, som kommer udefra. Og altså noget, man lærer i skolen og sådan noget. Altså alt nyt, jeg lærer hver dag, det er bare videnskab for mig, som jeg kan få brug for hele tiden. Så der kommer noget nyt hele tiden, som gør jeg bygger min viden op. Og det er videnskab for mig, synes jeg. Ja. Mange tak. Selv tak. Så står jeg sammen med Anders, som er musiker. Og Anders, hvad er videnskab for dig? Vanskeligt tilgængeligt. Tak. Jeg står her sammen med Maria og Mathilde, som går i folkeskolen. Og hvad er videnskab for jer? Ja, videnskab, det er noget, vi har i skolen, som vi tænker over en gang imellem, og som der er nogen, som måske interesserer sig lidt mere for, end vi gør, og hvad er videnskab for dig? Jeg tror, der er mange skoleelever, som tænker, at det er sådan lidt et klogt ord, det er måske ikke sådan lige det, vi vil bruge i folkeskolen, men ja, det er, jeg kan ikke sige det bedre end dig. Hvad har der at svare på, men altså... Ja. Men tak for det.